at vi skal have en kampagne lige præcis omkring det her med patientidentifikation. Og det skal vi have, fordi vi for det første ved vores interne survey i december måned i sidste år, der fik vi en tilbagemelding fra de surveyor, der var der, at vores personale er ikke helt spidse på, hvornår er det egentlig, de skal identificere patienterne, og hvordan gør man det. Og er det nu nødvendigt hver gang, vi møder patienten? Og at det virker meget kunstigt og skal blive ved at gøre det. Jeg kender jo godt fru Sørensen, så hvorfor skal jeg nu spørge om hendes navn og CPR-nummer igen? Hun må jo tro, jeg er tosset. Og det var egentlig den situation, vi oplevede, at den kunne vi måske med en film give nogle tip til, noget input til, hvordan kan det blive nemmere som fagperson, som kliniker, at skulle bede om et navn og CPR-nummer gentagne gange hos den samme patient. Jeg skal lige starte, som jeg altid gør, med fulde navn og CPR-nummer. Ja, det er Lone Lundbak Mathisen. Det personale, som har fået en god vane med at bede deres patienter om deres fulde navn og CPR, hver gang de mødes og skal foretage sig noget. De melder faktisk tilbage, at når de har forklaret patienten, hvorfor de gør det, jamen, så har de også fuld forståelse for, at vi gør det, og synes, det er helt fint. Det er jo også personale selv, som sikrer sig, at de undgår at lave utilsigtede hændelser, så man på den måde kan føle sig mere tryg, når man skal udføre nogle opgaver. Hej. Hej. Nå, vi kender jo hinanden efterhånden, men du ved, jeg bliver nødt til lige... Du ved godt, jeg hedder Ulla, og jeg skal lige bede om dit CPR-nummer og navn. Ja. Godmorgen, Julie. Godmorgen. Kommer med lidt morgenmedicin til dig. Dejligt. Og jeg skal lige scanne dit armbånd. Ja. Sådan. Og du må lige sige dit CPR-nummer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Hej Ellen. Goddag. Jo, igen. Ja, det er jo ikke første gang. Det er mange år, vi har kendt hinanden efterhånden. Nå, Ellen, vi skal jo lige kigge på din scanning, men vi har jo så nogle regler her, så jeg skal jo lige for en ordens skyld sikre mig, at du har det rigtige CPR-nummer stadigvæk. Ja. Altså et eksempel, jeg kan give, det er, at når man skal have en patient til en kronisk patient, der kommer i ens ambulatorie måned efter måned, jamen når man så spørger 7. gang efter navn og CPR-nummer, hvis man så forklarer, jamen det er fordi, at det her, jeg skal lige tjekke, at det her papir, jeg har i hånden nu, at det faktisk er dit CPR-nummer, der står på. Så det er ikke dig, jeg ikke kender, men jeg vil godt lige sikre mig, når jeg fortæller dig et prøvesvar, så har jeg faktisk fat i det rigtige svar. Nå, Lone, jeg skal lige starte med at bede om dit fulde navn og CPR-nummer. Det er Lone Lundbak Mathisen. Så det er jo det, at man identificerer patienten, har jo flere formål end bare, at jeg er sikker på, at jeg har fået den rigtige patient inde. Så det er noget med at få nogle fif til, nogle idéer til, hvordan gør jeg, når jeg skal blive ved, når jeg kommer ind med medicinen igen. Når patienten kommer til min konsultation igen, og jeg igen skal spørge fru Hansen, jeg skal lige bruge dit navn og CPR-nummer.